Jeg glæder mig til Roskilde, fordi der er ikke nogen forpligtelser overhovedet. På grund af sammenholdet og friheden dernede. Jeg har bare lyst til at chill. Jeg kan godt lide, hvordan LOC rammer beatet. Jeg synes, han er fantastisk. Jeg har kraftedet med. Det lyder så fucking godt. Når Arctic Monkeys, de spiller på gitaren. Hold da kæft, mand. De kan gå ud. Jeg tager på Roskilde, fordi at, jeg synes, det er noget fedt musik, der kommer. Odd Future, Wolfgang, Kill Them All. Fællesskab. Sammenhold. På grund af oplevelsen og friheden. Jeg vil bare gerne til Roskilde, fordi jeg synes, det er så pisse fedt at møde en masse nye mennesker. Og sammenholdet i ens egen camp. Den måde, man chiller på, og musikken, det er sygt nok.